Hummel er tysk for Hummelbi. Og da firmaet startede i 1923, der valgte man at kalde firmaet for Hummel for Hummelbi, fordi at man gerne vil lave en parallel til historien omkring, at Hummelbi ikke burde kunne bære dens egen vægt. Ligeså vel som de første fodboldspillere, der spillede i den første Hummel fodboldstøvle, som hed Hummel, første produkt, der hed Hummel, kunne lave tricks, kunne lave finter, kunne lave driblinger, som de heller ikke fysisk burde kunne lave. Så det er faktisk grunden til, at firmaet hedder Hummel, og det er grunden til, at man kaldte det, der faktisk var verdens første rigtige fodboldstøvle for Hummel dengang i 1923, som er de her Stadil Slimmer og Stadil High modeller. Og det er så en low-model, som er lavet i en canvas-kvalitet med en ruskins kontrast i snuden. Og så har man så gjort brug af den her color blocking, og det er i hvert fald også en af de sko, jeg selv skal have. Jeg må så fra den gamle kollektion på her selv, men det er i hvert fald også en, jeg har skrevet op til allerede, så at gejstene får den bragt hjem til mig, måske endda før tid, hvis jeg er heldig. Så er der så på tekstilsiden, der har vi også videreført det her lidt mere minimale udtryk, de her kan man sige, styles, som har et mere rent design. Og her er der også blevet kælet for kvaliteterne, så her har vi en round neck sweat, en rigtig lækker tyk sweat-kvalitet. Og igen, at den er blevet lidt vasket, så den har sådan lidt, det der lidt rå udtryk. Og med det her minimale print på. Så det er sådan en rigtig college-style, men også meget back to basics. En anden style inden for samme del af kollektionen, det er så den her hoodie her, hvor der arbejder også med color blocking, som man så fra skoen her, det her med de rene elementer, rent designmæssigt, og igen et minimalt udtryk, men med de her paneler og elementer, som udgør kontrasten i designet. Farveturneringen, som går igennem kollektionen, det er meget de brune nuancer, det er grøn, det er forskellige blå nuancer og forskellige grå nuancer, som i særdeleshed er i højsædet i kollektionerne, både på sko og på tekstil.